Hej, jeg hedder Bo Bjørvik, og jeg har firma, der hedder Tubi Connect. Vi lever af at lave små film til hjemmesider, Facebook og LinkedIn. Også laver vi også landsdækkende tv-reklamer. En ting er fælles, når man laver de her film, det er, at de ikke rigtig er noget værd, hvis der ikke er nogen, der ser dem. Så derfor så har jeg inviteret Kasper i vores lille studie. Og Kasper, du har jo firmaet det, der hedder Hundebøl og Herman. Hvad er det, der er så interessant ved LinkedIn, og hvad er det, der gør film og LinkedIn interessant? Jamen for det første, ultrakort film, det ved du selv. Filmen, de gør simpelthen bare, at folk kan læne sig lidt tilbage, og så kan de nyde det her. Det er ret begrænset i dag. Vores såkaldte attention span, den er ekstremt lav. Det vil sige, at vi vil hellere se et kort videoklip, og så fanger det simpelthen opmærksomheden på en anden måde. Når vi så snakker LinkedIn, jamen så LinkedIn, det er vores netværk. Det er folk, vi mødes med fysisk, ofte i hvert fald, og simpelthen netværker på kryds og tværs. Og det er her, vi kan hjælpe hinanden med at simpelthen dele budskabet. Det kunne eksempelvis være den her video. Den vil du selvfølgelig gerne have delt til dit eget netværk, men det interessante er, hvis dit netværk begynder at dele den til deres netværk. Man taler om det, der hedder audience of audiences. Det vil sige, at vi får simpelthen delt budskabet, så det når længere ud. Og forhåbentlig også rammer de rigtige mennesker. Det kan man selvfølgelig gå ind og styre med nogle parametre. Man kan købe sig adgang til LinkedIn's annoncering, og så kan vi gå ud og target de forskellige personer, vi gerne vil ramme. Hvis nu man prøver at tage sådan en hel case med en hvilken som helst virksomhed, det kan jo være håndværkere, det kan også være nogen, der deciderer selv noget direkte til slutforbrugeren og videre. Ja. Hvordan skal de gribe det hen, når de starter på LinkedIn? Når du starter på LinkedIn, så er du nødt til at lave en plan. Din plan skal inkludere, hvem er det, du gerne vil ud og ramme. Altså, hvem er din målgruppe? Skåret helt ind til benet. Og så har vi selvfølgelig hele tiden den i baghovedet, og så kan vi annoncere over for dem også. Så er du nødt til at definere, hvad vil du så gerne opnå? Hvorfor skal du være til stede på LinkedIn? Jamen det kunne eksempelvis være at komme ud af netværk endnu mere. Jeg holder blandt andet foredrag, og derfor vil jeg selvfølgelig gerne fortælle til dem, som følger mig på LinkedIn og som er connectet med mig, at jeg kan de her ting med foredrag, men jeg vil endnu hellere gerne nå ud til deres netværk og sige, at det her er interessant. Så mit mål er selvfølgelig at få bredt budskabet om, at jeg er her, og min virksomhed er her. Og det er det samme, mine kunder de har glæde af, og så sige, at vi vil gerne nå længere ud med vores budskab. Og men så kan vi målrette det. Men kan man lave nogle sådan, altså, nu fokuserer vi meget på LinkedIn i dag, altså statistikker og så videre, kan vi simpelthen se, at det konverterer noget, det her, der bliver lavet. Altså jeg har selvfølgelig også nogle mine egne eksempler, og jeg ved, hvad, når jeg gør nogle ting, hvad der så sker, ikke? Men du sidder simpelthen med LinkedIn hver evig eneste dag, og du er jo sådan en, jeg normalt afleverer mine film til, og ja. Så får du tingene til at ske derude. Ja. Ja. Det er selvfølgelig den ene ting. Du skal selvfølgelig gå og eksekvere. Du skal have noget indhold, og du skal have indhold planlagt ud i tiden, kan man sige. Hvis du bare laver den ene film her og tænker, hey, så kommer der kunder. Sådan fungerer det. Desværre ikke, kan man sige. Det vil også gøre mig arbejdsløs, så det er jeg et eller andet sted glad for, at det ikke gør. Men du skal have den her køreplan for os og sige, nu laver vi indhold for de næste 3 uger. Løber du ikke nogle gange ind i også, at folk de tænker, at vi vil ikke rigtig hoppe med på hverken Facebook eller LinkedIn, fordi det kræver simpelthen, at vi er synlige der hele tiden, og vi tør ikke at først koble os op, fordi hvis vi så ikke hænger i haserne på det hele tiden, så kan vi ikke styre det, og så sker der en masse ting, som vi ikke er herover. Det er der masser af. Der sidder nogen, som har været i gamet i mange år, uden at jeg skal træde nogen over tæerne, så er der mange, som stadigvæk indrykker for mange 100.000 kroner af annoncer i aviserne. Interessant tilbage til dit spørgsmål før, det er jo det her med at sige, at vi kan måle på tingene. Vi kan rent faktisk måle på, at sige, at nu poster jeg en video på YouTube, smider den på Twitter, nu smider jeg den på Facebook, alle de her forskellige steder her. Og så kan jeg gå ind og måle på via nogle af mine måleværktøjer, og så sige, okay, det her det flytter trafik over til mit website. Det er fint nok. Vi vil gerne have masser af trafik til vores website, hvis det er den rigtige trafik. Men jeg kan også gå ind og kigge i tallene bagefter og sige, hvor mange ringede til mig, hvor mange endte med at købe noget i den her webshop, hvis jeg driver en webshop, og hvor mange har kontaktet mig, hvor mange har signet op til mit nyhedsbrev. Og så er det, jeg kan gå ind og kigge på og sige, okay, det har måske kostet, hvad ved jeg, 15.000 at producere et videoklip. Jeg har postet den 5 forskellige steder, måske i 5 varianter. Så kan jeg gå ind og kigge på bundlinjen, så det har givet 25 nye kontakter. Og de her 25 kontakter, det kan være, de genererer 1 million i omsætning. Så kan du ret hurtigt gå ind og måle på og så sige, hvor mange penge skal vi så putte efter de her forskellige medier? Hvis nu man gerne vil vide noget mere, nu sender jeg det her ud til mit netværk, og hvis man gerne vil have fat i Kasper, hvad kan man så gøre, Kasper? Jamen, man kan selvfølgelig finde mig på LinkedIn. Søg på Kasper Hundbøl Herman. Det er stedet at starte. Alternativt, så kan man klikke ind på mit website og læse mere generelt om, hvad det er, jeg også rådgiver omkring. hhmn.dk. Så er man inde på websiden, og så kan man tage kontakt derfra.
Jeg siger tak, fordi du har lyst til at lege med. Og det her, det var faktisk også sådan vores første, skal vi kalde det, lille udsendelse, vi prøver at lave her i studiet The 2B Connect. Er der nogen, der gider se det her, og får man noget respons på det, så vil vi lave nogle flere filmer næste gang. Det kunne måske være om, hvordan man selv kan lave nogle små, nemme, billige film. Så vi vil gerne sige tusind tak, fordi at I tog tid og kiggede med.